Jeg stod og snakkede i telefon, hvor der er en, der lige pludselig bliver skudt i hovedet. Og jeg så en komme løbende med sådan en lille pistol, der kun er et skud i. Det er sådan en hjemmelavet pistol. Så fik jeg sgu bare sådan lidt nok. Mit navn er Tobias Rahim. Jeg har lavet et nummer, der hedder Op af væggen. Jeg lavede først og fremmest Op af væggen for at lave noget, der lød liderligt. Jeg har altid været meget fascineret af liderlig lyd. Det lyder bare liderligt. Prøv at lytte til det. Bare giv mig saften, bare lad mig smage lidt. Visitationszone her gør det magisk, yeah. Op ad væggen, mine hænder på dine hænder over. Sensuel energi over dig, ingen her kommer over dig. På op ad væggen kan du virkelig høre både min afro-inspiration og min reggaeton-inspiration. For jeg har både boet og arbejdet med musik i Latinamerika og gjort det i Afrika i Ghana. Jeg boede i Colombia i 2 år. Jeg var fascineret af, hvor det her musik stammede fra, og det stammer fra bunden, hvor de fleste colombianere ikke engang kommer. Så det var min mission at være der, og jeg vil opleve det. Så jeg kommer mere og mere herind, får flere og flere venner, begynder at være i studiet med dem her, begynder at være i studiet med dem her. Og til sidst, efter 4 måneder, så er det dit liv, der er der. Den pige, du er forelsket i, hun er der. Det er egentlig en rigtig nice by med rigtig gode mennesker, men der er bare sådan gennemstrømninger af tunge ting også, ikke? Helt ren kokain, super mange sådan våben i omløb. Og så er det bare som om musikken der levede bare rigtig meget. Og jeg synes hele tiden, at det der reggaeton lød fucking sindssygt. Jeg havde bare aldrig lige tænkt, at jeg kunne lave det. Det var sådan et sted med stærke kontraster. Det var en fed kultur i den der by. Det var også derfor, jeg blev hængende der så lang tid i den der by. Vi tog ud og dansede om aftenen, og vi hyggede os. Og så nogle gange, når vi var på klub, kom der politi ind for at sikre, om folk havde våben på sig og sådan noget. Og så var det sådan en ting med, at man blev sat op ad væggen og visiteret. Folk passer sgu også lidt på, fordi hvis du bomber ind til den forkerte. Altså, der er ikke noget, der har slagsmål for sjov, for eksempel. Så man blev vant til mange ting, der ikke var fede. For eksempel en gang, der stod jeg og snakkede telefon ude foran et musikstudio, hvor der er sådan et slagsmål 20 meter foran mig, hvor der er en, der lige pludselig bliver skudt i hovedet. Og jeg så en komme løbende med sådan en lille pistol, der kun er et skud i. Det er sådan en hjemmelavet pistol. Så fik jeg sgu bare sådan lidt nok. Jeg endte med at få en depression, så er det der, jeg tog hjem fra Colombia. Det var mega spændende og mega fucking fedt, og nogle af de bedste mennesker og smukkeste mennesker, jeg har mødt i mit liv, har været der. Men det var også bare meget tungt at være. Det, jeg fandt ud af ved at være der, det var den her løftende, seksuelle, sensuelle, liderlige musik. Fucking det musik, der får dem igennem deres hverdag. Det var det, der satte min sådan, musikrejse i Danmark i gang. Og så begyndte jeg så at lave reggaeton i Danmark. Det musik, det har sin berettigelse, det musik, det er sygt. Nogle gange, så skal det bare være umiddelbart. Drengene, det var fandme hyggeligt, mand.